Velkommen til MEP Top 3. Mit navn er Mette Frobenius, og i hver udsendelse har jeg en europaparlamentariker på besøg, som har fået lov til at lave tre nedslag i den indeværende mandatperiode, som har stor betydning, eller som har været vigtige, eller som kan ses som en politisk sejr. Velkommen. Og også velkommen til dig, Marianne Vind, socialdemokratisk europaparlamentariker. Tak, fordi du er velkommen. Du har fået fuldstændig samme opgave som alle de andre, nemlig du har skulle vælge tre emner, vi skal vende den næste halve times tid. Emner, som alle sammen har betydning for dig og har været vigtige for dig i dit politiske virke. Og du har valgt, at det første, vi skal tale om, det er asbestdirektivet. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg er vokset op med TV-avisen, var fyldt med skrækhistorier om, hvad asbest gør. Og så fik vi ligesom forbudt asbest, og så har vi ikke talt om det siden. Men i de her år, der er vi jo i gang med at energirenovere alle bygninger, eller ikke alle, men vi er jo i fuld gang. Vi starter fra en ende af med bygningerne i Europa, og der er jo ufattelig meget asbest brugt i bygninger. I Danmark har vi jo registreret, hvor der er tagplader, altså eternitpladerne, hvor der er asbest i. Men vi har jo ikke registreret nogen steder, hvor der er vægplader, loftplader, nogen, altså isolering rundt om rørene i vaskekælderen osv. Så vi aner faktisk ikke, vi hvor der er asbest. Vi ved ikke, hvor der er asbest, og det gør vi jo heller ikke i resten af Europa. Og i det her år er der jo håndværkere, der er inde for at energirenovere de her huse, og det betyder, at de brækker jo tingene ned, og hvis de heller ikke er beskyttet mod det asbest, så har vi en bombe i sundhedsvæsenet i fremtiden. Så hvad er det, asbestdirektivet siger? Asbestdirektivet har fokus på at beskytte håndværkerne, så håndværkerne ikke får kræft af det asbest, de arbejder med, når de skal brække det ned og lave ny grundig isolering af vores huse. Så fremover der skal de have beskyttelsesudstyr på meget tidligere. De skal have en uddannelse, de skal have en kursus, inden de begynder at rive asbest ned. Og de firmaer, der arbejder med det, skal være certificeret. Så det er et kæmpe spring. Det er en ny måde at arbejde på i virkeligheden. Du sagde det selv, det har været forbudt asbest siden 2005. Ja. Hvorfor sker der først noget nu? Jeg tror, at alle har været lullet lidt ind i en... Vi har jo forbudt det, så hvad er problemet? Og så har det jo... Altså, det er jo først nu, vi begynder for alvor at renovere gamle huse, hvor det er blevet brugt. Fordi at det blev brugt op igennem 70'erne, 80'erne, men det er jo i de her år, nu man for alvor renoverer de her huse. Så det er jo først nu, problemet kommer igen. Fordi så længe, at det bare er en vægplade eller en loftplade, der ikke er hul i eller noget, så betyder det ingenting. Så det er ikke så farligt, når det er der? Nej, det er først, når man begynder at rode med det, at det bliver farligt? Når du begynder at brække det ned, så det ved vi jo, at alt, ligegyldigt hvad det er, du brækker ned, så begynder det at drøse, og der kommer lidt støv ud af det. Og det er det, der er det farlige. Det er det, der er det farlige. Det hedder så, at der er ca. 35 millioner bygninger i EU, hvor der er asbest i den ene eller den anden form. Hvordan får vi overhovedet set, hvilke bygninger det er? Altså, hvordan får vi lavet den undersøgelse? Nu er du lige lidt for hurtig her, fordi det bliver det næste. det er jo det, jeg drømmer om, og vi ved, den er på tapetet over noget kommende fra kommissionen. Men vi er ikke sådan lige i nærheden. Vi troede, der ville komme noget i efteråret, hvor vi skulle til at arbejde med at lave en plan for, hvordan får vi undersøgt alle huse i Europa. Det er jo en kæmpe opgave, som du selv siger. Den lyder helt gigantisk. Men vi bliver nødt til at have, ligesom vi har i dag registreret, hvilken eternittag indeholder asbest? Det ved vi. Vi har også brug for at vide, hvilken bygninger, der har det indvendigt. Både for håndværkerne, der går ind, men jeg har også talt med brandfolkene. Fordi hvis de skal ud, så vil det være rart for dem, at de kunne lige slå op på vejen ud til ildebranden. Er der asbest i den her bygning eller ej? Fordi så skal de passe på, så skal de have skyllet alt deres tøj, inden de tager det med ind på brandstationen. Altså, så skal der så nogle det er ikke kun håndværkere, det er virkelig mange andre flere fagbrancher. Ja. Ved vi overhovedet det her? Altså, ved vi fra de gamle bygninger, har vi mulighed for at finde ud af, hvad de er bygget af? Eller skal vi starte med ligesom at undersøge det? Ja. Der er jo ikke nogen registre, hvor vi kan Nej, slå op. Nej, desværre er der ingen register. Man registrerede ikke den. Og i langt den første tid, hvor man brugte de byggematerialer, som jo er et super godt byggemateriale, fordi det er brandhæmmende, og det er støjdæmpende, og det er isolerende. Det er jo et super godt byggemateriale. Men det giver kræft. Så det er jo, fiberne er jo vildt farlige. Så nej, vi har desværre ikke registreret det, fordi i starten, da det blev brugt, der var det jo et vidundermateriale.
Så det kan være i alle mulige bygninger, uden vi er klar over det. Ja. Og det, man så gør nu, det er, at man siger, at vi er ikke noget i mål endnu med at finde ud af, hvor det er, men vi kan det mindste beskytte folk med det her asbestdirektiv, ja, til når de skal ud og rode med det, ja, så er de i hvert fald bedre beskyttet. Så skal det undersøges, ja, så snart de håndværkerne kommer ud og skal i gang med en bygning, skal man lige tjekke op, ja, på, der skal brækkes noget ned her, er der asbest i det. Ja. Var der enighed i parlamentet om det her asbestdirektiv? Nej, det er aldrig om noget. Hvad var dem, der var imod? Hvad var deres argumenter for at være imod? Jamen, så bliver det jo dyrt at bygge om. Og det gør det. Altså, fordi hvis håndværkerne skal bruge tid på at have sikkerhedsudstyr på, så bliver det dyrere at bygge om. Men kigger vi på vores store velfærdskasse, så betyder det jo altså noget, at der er en hel stribe, der ikke får kræft i fremtiden. Både for dem som personer og deres familie, men også for vores sundhedsvæsen. Man kan også sige, at det blev også dyrere at bygge om den dag, hvor der kom krav, der skulle være et sikkert stillads. At man ikke bare kunne stå på en stige. Det bliver også dyrere. Men nu snakker du om økonomi, som om, at det bliver dyrere, fordi vi sparer nogen, der får lungekræft i fremtiden. Det var argumentet. Ja, men jeg tænker, i og med, har der været noget med, at vi har manglet viden omkring, hvad det her asbest har gjort ved folk? Har vi ikke været opmærksomme på, hvor farligt det er, at det genererer lungekræft, og man kan dø af de der små asbestfibre og sådan noget? Det har vi vidst i mange år. Det er jo derfor, det blev forbudt. Så i og med, at der ikke har været så mange bygninger, der er blevet renoveret i den her periode, at dem, der havde fået asbest i, fordi de var jo nybygget eller nyrenoveret, da vi forbød det, så er problemet jo først blevet større og større her de sidste 5-10 år. Og det tager ting meget, altså desværre tager det lang tid at få tingene igennem vores system her. Det gør det altså. Vi er enige om, at der er asbest i alle bygninger, eller mange bygninger i hele Europa. Ja. Og hvorfor er det skal være et europæisk direktiv? Hvorfor kan de ikke lave nationale regler? Det kunne være, at der var nogle lande, der havde bedre styr på, hvilke bygninger, ja, der var asbest i, og hvordan de skulle Men det er der også. Altså Polen er faktisk et af de lande, som er nået langt med at screene, altså undersøge alle deres bygninger. De har et gigantisk datasystem, hvor man kan slå op, hvilken bygninger. De er nået mega langt. Og Holland er nok det land i Europa, der har haft den laveste grænseværdi for, hvornår du skal have beskyttelsesudstyr på. Danmark er jo også kommet med på vognen, og i vinter blev der lavet en aftale i Danmark alene om nogle skrappe vilkår. Og det, der nu er kommet, det er på europæisk plan, og for mig at se, der personligt vil jeg da bare gerne sikre, at alle i Europa undgår for kræft af deres arbejde. Så ja, jeg kunne da godt læne mig tilbage og så sige, at Danmark fik en super god aftale i vinters, men vi kan godt gøre det lidt bedre for hele Europa. Mm. Hvad kan vi lære af polakkerne? Du sagde, at de havde et rigtig fint register, og de var længere frem end os. De har simpelthen fået undersøgt en hel række huse, tusindvis af huse i Polen, er undersøgt for, om de har kræft. Så der er simpelthen en database, ligesom vi har registreret, hvor der er asbesttag. Det har de på bygningerne indeni, så Polen er virkelig langt fremme. Kan vi så ikke vidensdele lidt, og så hapse de bedste løsninger, så tager vi standarderne for Holland i forhold til, hvornår man skal have maske på, ja, så laver vi sådan den bedste. Og det er også det, vi er i gang med, fordi det er lige præcis løsningerne fra Holland med grænseværdien. Hvornår skal du alt det her udstyr på? Vi har taget det fra andre lande, der har blandt Danmark startet op på, at man skal have uddannelse. Man skal på kursus, før man begynder at arbejde. Ligesom man skal have et trukkort, hvis man skal køre truk, så skal du også have, fordi det er sikkerhed både for dig og kollegaerne, og det samme gælder her. Så jo, vi forsøger at plukke lidt, hvor det fungerer. Mm. Så der er meget at lære. Vi kan lære hinanden i de europæiske lande, og der er også en stor sundhedsfordel ved at ligesom have fået indført, ja, det her asbestdirektiv. Ja. Hvor langt er vi nu? Nu er direktivet der. Vi skal i gang. Ja. Hvad er næste? Jamen, det er jo, det skal implementeres i hvert enkelt land. Og så er der jo sådan nogle tekniske ting med, at vi skal sikre os, at alle lande har måleudstyr. Fordi vi snakker altså om nogle bitte, bitte små fibre, så man skal bruge mikroskop, og et helt specielt mikroskop, for at kunne se de der små fibre. Og der er nogle lande i Europa, der ikke har fået købt dem endnu. Så har ikke fået købt det, der skal bruges? Ja, lige præcis. Okay. Så derfor er der jo nogle år til, at man får implementeret og er klar til at måle det her. Så der, selvom det er blevet besluttet, så er der lang vej nu, inden man kan sige, nu er vi home safe på, hvis du skal ud og lave noget bygningsrenovering, hvor der er asbest i bygningen. Så. Vi er et stykke på vej, fordi allerede om 2 år, der går vi fra det, der hedder 100.000 fibre per kubikmeter, hvor man skal have maske på, til kun 10.000. Så det bliver sat ned med en kæmpe markant dyk allerede om 2 år. Og så yderligere går der nogle år, før vi tager et dyk til. Så allerede om 2 år, der vil en vi kæmpe virkelig, reduktion. Det er en kæmpe reduktion. Vi taler om det her asbest, som om det sådan er en standardvare. Er der forskellige typer af asbest? Måler vi det ens? Kan man lave den samme regel for alle bygninger? Eller? Ja,
Det kan man. Man kan måle det på samme måde i alle bygninger. Så der skal ikke laves særregler for nogle asbesttyper, og noget andet for nogle andre, og noget til tag, og noget til væg, og noget til... Det behøver man ikke, fordi det er de samme fibre, der er grundelementet. Man kan sige, hvis man kender til glasfiber, om det er glasfiber i en båd, eller glasfiber i en vinge til en vindmølle, det er glasfiber, og det er jo også nogle små fine fibre, ligner små fjer. Så det er materialet i virkeligheden, der er det farlige, der er problemet. Ja. Så vi kigger forhåbentlig ind i noget, hvor at om 20 år, så er asbest, og det, at man bliver syg af asbest, når man skal arbejde med det, en saga blot. Ja, og det, næste, det er jo også, altså, fordi det skal vi ikke glemme. Altså, det sker jo ikke af sig selv. Det er jo også vigtigt, at vi får informationer ud, både til unge mennesker, der går i lære, der er på teknisk skole, og til alle gør-det-selv-folk, som selv, vi bygger lige lidt om selv. Altså, man skal vide, hvad det er, man arbejder med, fordi det kan godt være, at du bliver syg om 20 år, hvis du ikke passer på. Jeg synes, man har hørt historier om, at dem, der er i bygninger, hvor der er asbest, altså folkeskoler og børnehaver og sådan noget, at der også er problemer eller risiko for dem. De er vel ikke omfattet af det her direktiv, børnene og folkeskoleeleverne? Nej, fordi det her, det handler om arbejdsmiljø, og det er jo sådan noget, der er lidt skørt. Men man taler ikke om, at børn eller elever har et arbejdsmiljø, men det har lærerne og pædagogerne jo. Så hvis der er jo loftplader, der drysser ind i en børnehave, så er der et problem. Og så kan man bruge direktivet, fordi der er nogle ansatte, der kan blive påvirket. Der er rengøring, og der er en leder. Og der så det favner faktisk lidt bredere, også selvom børnene ikke er omfattet, og babyerne. Og... Okay. Så det var asbestdirektivet. Det var det første, du havde valgt, og det var en af de ting, du var glad for, at du havde været med til at arbejde for her i den indeværende mandatperiode. Ja. Så skal vi have fat i emne nummer to, som du har valgt, og det er vejpakken. Ja. Hvad går den ud på? Ja, den handler jo i bund og grund om, jeg tror måske, der er mange, der kan huske Padborg-sagen med de forfærdelige arbejdsforhold, nogle lastbilchauffører havde i Padborg. Og, det var udenlandske lastbilchauffører, ikke? Det var udenlandske lastbilchauffører, der levede i deres lastbil og havde gjort det i overvis til en ussel løn. De havde ikke råd til mad, de havde ikke råd til noget, de havde ikke råd til at komme i bad. Altså, det var jo et skrækkeligt liv. Det var jo slavelignende vilkår. Og det bryder, altså, det er jo ikke i jorden. Altså, overhovedet ikke i jorden. Så derfor begyndte man at arbejde på en løsning, der skulle gælde i hele Europa. Og den, altså, der kom jo sådan ekstra sidegevinster med ved den her, fordi det, den skulle stanse, det var blandt andet den her finte med, at store vognmandsforretninger, det var også danske vognmandsforretninger, der kunne lave opfinde et datterselskab, sætte en postkasse op på en mur ned i Bulgarien, så har man et datterselskab, så kan man købe en lastbil på bulgarsk indregistreringsafgift, sætte en chauffør ind i, der kører på bulgarske vilkår, og den kører så rundt, f.eks. i Danmark. Det er der ikke nogen danske vognmænd, der kan konkurrere med. Altså de der helt almindelige små vognmænd, der er i mange byer. Vognmænd, der betaler sin moms og skat lokalt, der har en chauffør på ordentlige vilkår, der betaler sin skat lokalt. De her vognmænd, de er jo også med til at sponsere idrætsforening eller julelys. Altså de her, den unfair konkurrence, de var udsat for, fra nogen, der brugte de her smarte metoder. Altså tanken var, at vi skulle hindre social dumping fra udenlandske chauffører, der kom til at arbejde i Danmark på lave lønninger. Nu snakker du om de der fiktive postkasse, men der er jo også rigtig almindelige bulgarske vognmænd, der bare nogle gange får en tur til Danmark. Jamen, det er der ikke, og det vil der også blive ved med at være. Og så kører man på bulgarske vilkår, eller hvis der kommer et læs olivenolie fra Grækenland, der kører til Aarhus og læser af og kører tilbage igen, så er det græske vilkår. Så det var ikke dem, der var problemet? Nej, men hvis lastbilen begynder at køre, læse af og på og køre rundt i Danmark, lige pludselig udelukkende i Danmark. Og det er jo det, man har kunne se virkelig på restepladserne, at der holder den ene udenlandske lastbil efter den anden, og så har de lige lidt ture, og så holder de venner igen, og så har de lidt ture. Det er jo en unfair konkurrence over for de danske vognmænd, der plejer at have de her ture. Så hvad er det, vejpakken siger? Det er to ting. Den ene, det er at give bedre løn- og ansættelsesvilkår til chaufførerne, så kører man lastbil rundt i Danmark, udover hvis man læser af og kører hjem igen. Hvis man begynder at køre og læse af og på og køre rundt i Danmark, så skal man have de samme løn- og ansættelsesvilkår som en hver anden chauffør i Danmark.
Og den anden ting... Gælder det også den anden vej? Så hvis den danske chauffør kører til Bulgarien, så skal han så eller hun have bulgarske lønninger? Så tror jeg bare ikke, de vil køre der. Nej. Jeg tror heller ikke, der er så mange vognmænd, der har en dansk indregistreret lastbil og med en dansk chauffør, der kun kører rundt i Bulgarien. Det kan godt være, at den kører frem og tilbage, men det er noget andet. Ja. Så det var det ene, at de skal have danske vilkår, hvis de kører rundt i Danmark. Du sagde, at vejpakken indeholdt to ting. Jamen, og det andet, det er jo, at de danske vognmænd, som har sørget for, at deres virksomhed var med ordentlige chauffører, der fik en ordentlig løn, de kunne ikke klare konkurrencen. De har ikke en chance for at gøre det lige så billigt, som en, der kører i en bulgarsk lastbil og med en bulgarsk løn i førerhuset. Så lige pludselig i dag, nu kan vi se, der er gået et par år, der konkurrerer vognmændene på lige vilkår. Og det tror jeg kom lidt bag på nogle, også af mine kollegaer i parlamentet. Altså, vi er jo lidt rød og blå blok her i parlamentet også. Og der er jo måske sådan lidt en holdning i blå blok med, at det frie marked, markedskræfterne, den fri konkurrence, vi skal ikke have stram lovgivning. Vi skal lade det hele flyde, for så finder markedet sine egne løsninger. Og her der er det bare et eksempel på, hvem er det, vi hjælper, hvis vi ikke regulerer? Så hvis vi ikke regulerede det her område, så havde alle de små vognmænd i løbet af en årrække gået konkurs. De kunne ikke klare konkurrencen. Fordi der var unfair konkurrencevilkår, ifølge dig. Ja, præcis. Der ligger også noget i vejpakken med, at de der fragtbiler skal hjem en gang imellem. At de ikke bare må køre ud og køre ud, men hver 8. uge skal de tilbage til, skal vi sige, moderskibet eller basen. Eller... Ja. Og det er jo faktisk... Det hedder driftscentralen, kan jeg se, i vejpakketerminologi. Det er der, hvor virksomheden er. Ja. Og der skal være aktivitet der. Og det var faktisk en af måderne at lukke den her fidus med, at man havde de her postkasseselskaber i Østeuropa. Det var lige præcis metoden, fordi det er de færreste postkasseselskaber, der har lastbilparkering. Så det der med, at lastbilerne mindst ved 8. uge skulle vende hjem, der er jo ikke noget at parkere ved. Der er jo ikke et firma, der er en postkasse. Mm. Så det lukkede jo sig selv. Så man kom omkring de der postkasseselskaber, som du kalder den. Ja. Men det betyder så også, at den bulgarske chauffør, som har været op og læst sin vare af i Danmark, efter 8 uger skal køre tilbage med en tom lastvogn, hvis der ikke lige er en opgave. Ja, men når vi var inde og kigge på, hvor meget gods, der bliver flyttet i Europa, så bliver der flyttet lige meget gods mellem Danmark, eller mellem Øst- og Vesteuropa og Vest- og den anden vej. Altså, så det er jo ikke sådan, at man skal køre tom. Hvis man har haft det læst den ene vej, men der er jo noget logistik og noget planlægning og noget, man få kunden, og hvem handler sammen. Og... Men meningen er jo også, at hvis man som vognmand udelukkende har opgaver, hvor man kører rundt i for eksempel Danmark, men hvorfor skal lastbilen så være indregistreret i Bulgarien? Og det er det man vil komme over med vejpakken. Lastbilerne skal da være indregistreret der, hvor de kører rundt. Men det er noget andet, hvis de kører frem og tilbage. Det er noget helt andet. Men hvis de udelukkende kun kører rundt i Danmark eller Sverige, Danmark, Tyskland eller og ikke andre steder, så skal de da høre til der. Men den der med, at man skal hver 8. uge skal vende tilbage til sin driftscentral, og det skal være et rigtigt eksisterende firma, det har givet nogle udfordringer, fordi nu har vi sådan noget spildkørsel, netop at der kører tomme lastvogne gennem Europa. Og der har nogen sagt, at så må det være dem, der bruger de her lastvogns services og køber ydelsen, der betaler, så har man lavet et EU-tillæg på mellem 8% og 17%, så man ligger oven i prisen. Det er vel ikke godt for hverken miljøet eller konkurrencen eller noget som helst, at der kører tomme lastvogne rundt, og at den pris ender hos dem, der skal have fragtet deres varer fra A til B, eller fra B til A, det er jo sådan set ligegyldigt. Jeg tror, at vi på sigt ser, at de helt forsvinder, de ture. Fordi hvis der ikke er gods at flytte den vej, jamen så vil lastbilerne jo blive registreret i landene omkring. Og vi kan jo se, at mængden af vognmandsforretninger, de vokser lige syd for danske grænse, Flensborg og omegn. Og det er jo et tegn på, at man trækker de der datterselskaber hjem igen. Okay. Vognmændene vil sige, jamen prøv at høre, vi har fri bevægelighed i Europa, vi gør det så godt vi kan, vi er presset af stigende brændstofpriser, tingene er også blevet dyrere for os. Nu kommer I også og laver ekstra nye regler, der koster os flere penge med den her vejpakke. Men det her, det er jo kun en lille gruppe vognmænd, store vognmænd, som opretter de her datterselskaber. Langt, langt hovedparten af vognmændene i Danmark, de kan jo ikke klare den konkurrence for dem, der bruger den fidus. De betaler ordentlige vilkår. De har indregistreret bilen i Danmark. De betaler deres skat i Danmark, og ikke i et eller andet land. Så samfundsmæssigt set er det her en rigtig god idé. Og hvor er vejpakken? Hvad er status på den? Den er i mål.
den er i mål, og den skal bare helt implementeres nu. Det er bid for bid for bid. Ja. Og så skal vi stoppe med de der tomme vogne, der kører frem og tilbage. Jamen, det tror jeg kommer helt af sig selv, fordi okay. Det bliver for dyrt. Ja. Det var det emne, du havde valgt som nummer to, ja. Nemlig vejpakken. Vi skal simpelthen også lige nå det sidste, og det handler om naturgenopretning. Hvad er det for en pakke, eller hvad er det for et projekt? Jamen, det er jo sådan en, hvor man kan sige, hvorfor er det ikke kommet noget før? Fordi jeg kan da huske i min barndom i 80'erne, hvor vi stod ned i åen og kunne se år for år for år, at der var mindre og mindre liv i åen. Så hvordan kan det være, at vi nu... Det kunne du simpelthen se. Jamen, det kunne jeg jo se, fordi det der med at stå og fange Daphne og forskellige ting, og have et syltårsglas og kigge på det og sætte det ud igen, der blev jo færre og færre ting at fange. Der blev færre fisk i vores have og vores søer. Så det er jo ikke en ny problemstilling. Vi kan se år for år, der er færre sommerfugle, så det er bare sådan, nu er vi i 2023, og det er først nu, vi for alvor rykker på det. Men det er også, fordi vi jo ikke er enige her i parlamentet, om vi skal gøre noget eller ej. Men vi kan jo se det. Altså alle, der kommer ind i skoven, eller går langs åen, eller har en have, kan man jo se, der er færre insekter. Bare kør en tur i bilen. Kan se. Men hvad er så målene for denne her naturgenopretning? Hvad er det så for nogle mål, man har sat i EU-regi? Jamen, det er en hel række forskellige mål, der skal gøre, at vores søer og vandløb bliver renere. Vi får større biodiversitet, altså flere insekter igen, flere arter, at de ikke kommer til at uddø i de næste år. Der er fokus på fjordene, fordi fjordene er også et helt specielt miljø. På vores skove, at skovene også skal være med mange flere af de gamle sorter, og ikke bare erhvervsskov, som vi ser mere og mere. Og jeg tror måske noget af det vigtigste med den her, det er et krav til landene om, at de inden for 2 år skal lave en plan. De skal lave en plan for, hvordan vil vi i vores land naturgenoprette. Ja. Og det er vildt. Hvis man dykker lidt ned i tallene, så er det jo, at der er genopretningsforanstaltninger, som skal dække mindst 20% af EU's landarealer og 20% af havområderne i senest 2030, altså om 7 år. 20% er en femtedel. Ja. Er det ikke enormt uambitiøst? Jo, jeg vil ønske, det var mere. Altså, jeg vil virkelig ønske, det var mere. Og det var også planen, det skulle være mere. Men da det røg igennem den store sal, vi har lige herinde ved siden af, til afstemningen, så blev de meget ambitiøse forslag stemt ned, desværre. Jeg siger det, fordi i 2019, altså da I startede med den indeværende mandatperiode, der erklærede man jo klimanødsituationen. Ja. Der var alle enige om, den er helt galt, vi skal gøre noget. Så går der 4 år, så ja. Vedtager man en plan, hvor det er 20% på landareal og 20% på havet. Og ja, Greta Thunberg, miljø- og klimaaktivisten, var jo nede og tale til jer, europaparlamentarikere i 2020, og var vred, altså ja. Som hun jo bliver vred på sin Greta Thunberg-måde. Der sagde hun, huset brænder, ja. Og I har som voksne været udenfor at se, det er rigtigt nok, huset brænder, og så går I ind, og så sagde hun, og så sætter I og spiser middagen færdig og ser en film. Altså underforstået, I gør ikke noget. Tror du, hun er tilfreds med denne her Nej. Genopretningsplan? Det er jeg da heller ikke. Nej. Jeg vil da med glæde, at vi går. Altså, jeg stemte jo også for alle de der virkelig yderliggående ting, men vi havde ikke flertal. Men vi er kommet i gang, nu vi har fået den. Og hvad er argumenterne for ikke at lave mere ambitiøse mål? Fra dem, der er imod, at man sætter det op til mere end 20%. Men det er jo blandt landbruget, der ikke ønsker mere natur, fordi det går ud over markerne. Fordi du kan jo ikke både dyrke hvede og sørge for, at vådområdet i området det samtidig også er frugtbart, og der er masser af insekter. Og, altså, du kan ikke have begge dele på en mark. Men de vil jo sige, landbruget, vi skal jo stadigvæk have en forsyningssikkerhed på fødevarer til Europa. Vi kan jo ikke fra den ene dag til den anden lave det hele til vild have og vild mark og vild skov. Ja. Jamen, det skal vi jo også. Fuldstændig rigtigt. Men det er måske også der, hvor vi snakker mere og mere om, at vi ikke skal spise så meget kød. Fordi det er jo den dårligste udnyttelse af en tynd land. Det er at producere foder til et dyr, for at vi kan få et kilo fars. Det er jo virkelig den dårligste udnytte. Hvis vi har spist de afgrøder på marken i stedet for, så har der været til mange flere måltider. Så vi skal jo begynde at kigge på det på en helt anden måde. Og Danmark er jo et af de lande i verden med mindst natur. Vi har jo alt at vinde. Altså, det skærer mig da i hjertet, at vi ikke har større zoner rundt om vores vandboringer. Altså, det er jo fremtidens rene vand. Nu, her i Belgien, der smager vandet forfærdeligt af klor. Fordi vandet ikke er rent, så derfor bliver der tilsat klor. Men
Men vi kan vel sagtens i Danmark lave strengere regler eller andre krav. Vi behøver vel ikke følge de her minimumstandarder, vi kunne godt. Det er fuldstændig rigtigt, men vi ved jo bare godt, at det er jo altid presset fra EU, der hjælper. Og i den her, der er Danmark jo også bagud. Er der i de der miljøhensyn og naturdebatter og sådan noget, er der sådan en kurve i, hvornår man er i en mandatperiode, hvornår man taler om det, hvornår man gør noget? Kan man se, at vi sådan kan ane et valg ude i fremtiden? Var I mere ambitiøse, da I startede end nu, eller er det noget, der bare er jævnt det samme? Eller? Godt spørgsmål. Det har jeg ikke tænkt på. Nej. Men det kan da sagtens være, at der er en sammenhæng, at man er mere ambitiøs, men på en måde fyldt. Altså, jeg kan jo stadigvæk huske de der kæmpe demoer, der var uden for bygningen her, tilbage, da vi startede. Og det tror jeg faktisk påvirkede. Så, altså, fordi det var så tæt på. Så der, når der står nogen og råber til jer, så bliver I mere opmærksom på det her inde i Europa? Det tror jeg. Men nu kommer jeg altså ret meget i Lellingeskoven ved Køge, hvor jeg går og kigger på det der vand, og kan godt se, at det her det er altså ikke godt. Jeg ønsker, vi havde et andet flertal, men vi er trods alt i gang. Og man kan stadigvæk arbejde for at have bedre eller strengere krav i Danmark, end man har i EU. Ja. Det er jo ikke forbudt at gå den anden vej, det er det ikke, kan man sige. Så vi kom igennem dine tre. Det var asbest, og det var vejparken, og så var det naturgenopretningen. Tusind tak for besøget, Marianne Vind. Det var så let. Det var hyggeligt. Det var Marianne Vind, der havde valgt sine tre emner for den indværende mandatperiode. Kig med igen næste gang. Der er MEP top 3 her på DK4, for så har jeg en ny europaparlamentariker i studiet, som har valgt sine tre emner til, hvad der har betydet noget i den indværende mandatperiode. Mit navn var Mette Frobenius. Tak for i dag.